Jeg fik et slag i søndags til træning, og fik en blødning i lægen, og den har vi så behandlet, og jeg følte mig god nok til at starte, og det var den også. Men i løbet af kampen får jeg selvfølgelig et slag præcis samme sted, og den spændte helt op, og jeg følte ikke, at jeg kunne løbe ordentligt, så jeg synes ikke, der var andet at gøre end at hoppe ud. Når du står i sådan en situation lige på banen, der, hvad for nogle tanker løber der så rundt i hovedet, når man skal ud og klappe sin holdkammerat i hånden og sige, det var det for i dag? Det er selvfølgelig ikke optimalt. Slet ikke optimalt for mig. Jeg glæder mig meget til den her kamp. Også fordi min ryg endelig er klar igen. Så det irriterer mig af helvede, hvis man må sige det. Men jeg er også blevet klog og skadet. Ja, nogle gange så må man lige række hånden op og sige, at det her det går altså ikke. Og jeg ved, at hvis jeg har spillet videre, så har jeg lavet det meget, meget værre. Så jeg følte, at det var en rigtig beslutning at komme ud. Hvor meget bruger du din erfaring sådan dag som i dag? Nu nævner du det lidt, men det der med, at du kan mærke skaden, og er du efterhånden blevet hurtig til at melde ud, at altså ikke spillet videre, som du måske ville gøre for nogle år siden? Jeg ved ikke, om jeg er blevet hurtig. Jeg tror også, du kan spørge Morten om, det vil jeg nok ikke være enig i, men han mener, at jeg nogle gange burde være hurtigere. Men jeg synes, at jeg er blevet god til at sige, at hertil er ikke længere. Jeg ved godt, når der er noget galt med min krop. Og nogle gange kan man godt mærke, om det er en smerte, man kan holde ud i længere tid, eller om det er en smerte, som bare bliver værre og værre. Og hvis det er det, så er man virkelig nødt til bare at melde op. Din fornemmelse i bentøjet lige nu, er det noget, der får betydning for allerede den kommende weekend, i hensyn til at være klar? Det håber jeg ikke, men altså lige nu, der føles det selvfølgelig ikke særlig godt. Det er en stor blødning, og det er selvfølgelig noget, der kræver noget behandling på. Men jeg håber, at jeg er klar til søndag. Og tidspunktet, den her skade kommer, det er selvfølgelig aldrig godt, men det er jo heller ikke den sjoveste periode, den kommer i med den situation i Liverpool lige nu. Nej, altså det er aldrig godt. Skade er aldrig godt. Tidspunktet er sådan set underordnet. For mig, der er det irriterende lige meget, hvornår det kommer.